Bibelen indeholder en lang række bønner, som vi finder i en narrativ sammenhæng, altså som er en del af en større beretning. Det gælder også Nehemias' store bøn i Nehemias 9. kapitel. Velkommen til endnu en smagsprøve fra Esras og Nehemias' bøger. Andre bønner i narrativ sammenhæng finder vi for eksempel i 1. Samuels bogs 2. kapitel, hvor Hanna beder en bøn, inden hun giver Samuel til templet. Vi finder det i Jonas' bog, hvor Jonas synger en sang midt i valfiskens bu. Vi finder det i Daniels bog, som takker Gud i kapitel 2, efter at have fået åbenbaring fra Gud om Nebukadnesers drøm. Nebukadnesers bøn er også en bøn, der kan sammenlignes med et par andre lange bønner, der begge er bodsbønner. Nemlig i Esras 9. kapitel og i Daniels 9. kapitel. Og det er let at huske, fordi det er tre bøger, som er fra eksilet i Babylon, eller tiden efter, og de er alle sammen i kapitel 9. Det er bodsbønner. Det er bønner, hvor man bekender sin eller folkets synd. Men Nehemias' bøn er enestående også ved at være en kollektiv bøn. Det er en bøn, som man beder offentligt i fællesskab. Når man sammenligner med Daniels bogs 9. kapitel, kan man se, at bønnen der er en individuel bøn, hvor Daniel beder som forbeder for folket. Når man læser bønner i Bibelen, så skal man være opmærksom på, hvordan de er opbygget. Den mest kendte bøn i Bibelen er nok Fader vor. Og bønner begynder næsten altid med en tiltale. Det vil sige, man adresserer bønnen til nogen. Man taler direkte til Gud, som for eksempel, når man siger Fader vor, og beskriver ham, du som er i himlene. Også Nehemias beskriver Gud, og han går så videre til i den beskrivelse at begrunde, hvorfor han beder her, og hvorfor, det er motivationen, hvorfor Gud skulle høre og opfylde denne bøn. Lad os læse noget af det. Vi finder den i Nehemias' 9. kapitel, og vi møder det først i vers 5. Her er der en opfordring, fordi man her samles på den 24. dag i den måned, som er den 7. måned. Man har fejret løvhyttefesten, man har fået genopbygget Jerusalem og murene, og nu vil man, og det er selve historien, nu vil man forny pakten. Kapitel 9 og 10 hører egentlig sammen. Vi læser kun i dag, eller kigger kun i dag med denne smagsprøve på kapitel 9, men vi skal senere se på kapitel 10, og det er kun tid, der gør, at vi her skiller dem ad. Vers 5. Her er der nogle levitter, der siger til folket, som er samlet, rejs jer, pris Herren jeres Gud fra evighed til evighed. Det er nu nok tænkeligt, at udtrykket fra evighed til evighed skal læses sammen med den næste linje, hvor bønnen begynder, lovet være dit herlige navn fra evighed til evighed. En tilsvarende pris, tak, velsignelse egentlig, af Guds navn fra evighed til evighed, finder vi i Daniels bøn i det andet kapitel i vers 20. Lad mig stanse et øjeblik ved udtrykket lovet være. Egentlig er det velsignet være. Vi har ofte en forholdsvis magisk opfattelse af dette at velsigne, som om at velsigne er en slags tryllekunst. Men her er dette at give udtryk for ønsket om velsignelse, simpelthen et udtryk for tak, når man velsigner Gud, som er en vending, som det danske oversætter ikke bryder sig om. Når man lover Gud, og det er altså velsignelse, så betyder det, at man giver udtryk for tak. Så kommer der en beskrivelse af, hvad Gud er. Du Herre er den eneste, du skabte himlen, himlens himmel med alt dens hær, jorden med alt, hvad den rummer, havene med alt, hvad de rummer. Her er der en direkte henvisning til det fjerde bud, til sabbatsbudet. Vi finder det interessant, at denne vending, eller disse vendinger, også er anvendt i det nye testamente i apostlenes gerninger, i den bøn, som de
Den kristne forsamling holder efter, at Peter og Johannes er blevet frigivet fra fængsel i Apostlenes Gerninger 4, vers 24. Og igen i den prædiken, som er den første, der bliver holdt til hedninger i Apostlenes Gerninger, nemlig Paulus' prædiken i Lystra i Apostlenes Gerninger 14-15, der er der også henvisninger til det fjerde bud og til Gud som skaber. Bønnen fortsætter direkte i en længere beskrivelse af Gud. Så det var længe før vi kommer til det, som vi vil opfatte som den direkte bøn. Nehemias lægger, eller Esra og Levitterne, som beder, de lægger et godt grundlag. Beskrivelsen af Gud bliver samtidig motivationen til Gud. For beskrivelsen af Gud er en beskrivelse af først, hvad han har gjort i historiens løb. Og her ligger det selvfølgelig i bagtanken for dem, der beder, gør noget sådan igen. Vi er i nød, slutter bønden. Vi er i stor nød, men det er, hvad du har gjort i historien. Hjælp os nu igen. Samtidig er denne beskrivelse af, hvad der er gjort i historien, en bekendelse af folkets synd. Det er en lang, lang historie om, hvordan folket har svigtet. Det er på grund af deres synd, at de er blevet overgivet til fjenderne. Det er på grund af deres synd, at Jerusalem tidligere blev ødelagt sammen med templet. På grund af deres synd, at de var ført i fangenskab. De erkender det. De bekender det. Og beder nu Gud om, som den, der er retfærdig, hvor de selv er uretfærdige, om at gribe ind. Når man læser beskrivelsen af Gud, vil man først og fremmest lægge mærke til, at han beskrives som den, der handler. Han beskrives ud fra, hvad han gør. Men der er nogle få vers, hvor det mere tydeligt beskrives, hvem og hvordan han er. Hvis vi læser vers 17, så finder vi det. Der siges om folket, de nægtede at adlyde, de huskede ikke de under du, altså Gud havde gjort for dem. Og så står der, men du er en tilgivelsens Gud, nådig og barmhjertig, sen til vrede og rig på troskab, så du svigtede dem ikke. Her er beskrivelsen af, hvad Gud er. Det er altså en understregning af Guds væsen. Han er nådig og barmhjertig. I vers 31 så gentages disse udtryk. I din store barmhjertighed gjorde du ikke af med den. Du svigtede dem ikke. Du er en nådig og barmhjertig Gud. De samme adjektiver er brugt om Gud, Hanun og Rahum på hebraisk, og der er også brugt det samme ord, du svigtede dem ikke, fra Azab. Dette bliver betydningsfuldt, når vi senere i kapitel 10 skal se på, hvordan de afslutter selve pagtslutningen med Gud. Der dukker den samme vending nemlig op. Når man ellers læser bønnen, så er der et udtryk, som egentlig går igen, som der spilles på rent litterært. Der er et udsagnsord på hebraisk, som bliver gentaget og brugt på forskellige måder i løbet af bønden, det er at give. Gud er den store giver i vers 13. Du gav dem retfærdige retsregler. I vers 15. Det land skulle de tage besiddelse, som du havde svoret at give dem, alle fra det hebraiske Nathan. I vers 20, du gav dem din gode ånd, også Nathan. Og sådan fortsætter det. Du gav dem kongerige og folkeslag i vers 32. Og så vender det i vers 27, hvor vendingen er, du gav dem i deres fjenders hånd. Et typisk gammeltestamentligt udtryk for, hvad der sker, når Guds folk faldt fra. Det siges igen i vers 28, men her er det verbet azab, at overlade, at svigte, der er brugt, som er oversat på dansk, men du gav dem i deres fjenders hånd. Men Nathan bliver brugt igen i vers 30, da de ikke ville lytte, gav du dem i deres fjenders hånd. Og til sidst i vers 37, du har sat os, eller de konger, du har sat over os, her er det også Nathan i betydningen, at sætte over, at give over os på grund af vores synder. Og så slutter det med, vi er i stor, stor nød.
Gud er altså historiens herre. Han er også skaberen. Det er fremhævet i det første vers, vi læser i beskrivelsen af Gud i begyndelsen af bønden. Og i vers 13 og 14 har vi en interessant parallel, hvor det også er fremhævet ved hjælp af sabbatsbuddet. Ofte er hebraisk poesi bygget op med parallelle linjer. Det er der også her. Først siges der om Gud, du steg ned på Sions bjerg og talte fra himlen. Det næste, der står, du gav dem retfærdige retsregler, sande love, gode bud og befalinger. Det var, hvad han gav via Moses. Og så kommer parallellen. Du kundgjorde dem din hellige sabbat. Det er, hvad der sker direkte fra Sinai. Og så, du gav dem befalinger, lovbud og love ved din tjener Moses. Så dobbeltheden, det der kommer direkte fra Sinai ved Guds ord, direkte til folket, og det der kommer via Mose love, er her fremhævet. Sabbaten hører til i den første del. Gud giver. Og Gud gav dem også i deres fjenders hånd. Men når de talte til ham og angrede deres synd, så var der et løfte om, at Gud ville høre. Og det er det, som de nu holder fast ved i den lange bekendelsesbøn. I vers 31 begynder selve anmodningerne. Det vender med vending med udtrykket, og nu, typisk udtryk for, når anmodningerne begynder. Og nu, hvor Gud, du store Gud, du vældige og frygtindgydende, som bevarer troskab, pakten og troskaben. Det er altså en del af pakten. De er i nød. De bekender deres synd. Nu vil de slutte en pagt med Gud igen. Tak fordi I lyttede med til smagsprøver fra Nehemias bog. Denne pagtslutning fortsætter i kapitel 10, så du er velkommen til at lytte igen, når smagsprøverne fra kapitel 10 kommer. Tak skal I have.